madrashjemmet i noget der. Og så var op ad mig. Helt godt. Jeg sad med min tis. Var det da sådan? Og så i bilen, jeg var sådan i min hold kæft, fordi hun var bare med de sådan nogle dumme ting. Så sagde jeg mig, hvor vi snakker om det. Jeg ville bare være med. Og så var hun bare, ja, det var så. Og jeg kunne bare, jeg ville sidde og kigge på det. Og Manu sidder bare, med den hoste med redskab. Og så ville bare så frem til, at man lavede en hasfrag med. Og hvor det stiger til. Hvis jeg vil sidde i farmoliv, venstre fra. Så har jeg lige været styret og sådan noget, så man tror, at de er friske, de var vågen, så kommer man ned og venter. Så kommer man op, og så sover helt lortet. Helt lortet, og bare laver en snorklub uden i. Det var forfærdigt.